Thank you.
Jeg kan godt forstå, at det kan være svært at vide, hvornår er musikken slut, og hvornår er det pausen af en del af musikken. Det ved vi heller ikke selv, for vi improviserer alting. Vi hedder IKI, og vi er glade for at være her i aften her på Spir Festival. Det er simpelthen sådan et fint og smukt rum at synge i, synes vi. Vi er glade for at se så mange dukket op. Og som sagt, så er det improviseret det hele, så det er kun for jer i aften. Det kommer ikke til at ske igen. Og vi... ja. Og alt, hvad I hører, kommer fra stemmen. Så det er allesammen stemmen, der er udgangspunktet. Og vi har selvfølgelig vores tre albums med, hvis man er interesseret i at høre mere til os bagefter. Så kom op til os, så sælger vi plader. Tak. Vi fortsætter med at synge for jer. Thank you.
Thank you.
Thank you.